Hvorfor? Det var død. Det ved lidt i forvejen. Bare lige en grund til at følge deres kamp. Det lyder som om man har haft det hårdt. Nej, ikke specielt. Er det ikke bare smukt? Vandet. Det glimter jo helt. Det glimter helt i solens stråler. For mærkeligt. Det er bare vand. Hvad er det så specielt ved det? Det er jo noget af det smukkeste. Altså, det er jo liv, det er vand, det er fantastisk. Jakob. Far, du forstår ikke. Kan vi bare... Nej, men vi har snakket om det her 1000 gange, Jakob. Forsvind med dig. Bare fortsæt at gå op til det samme lort. Om og om igen. Hvis du spørger mig ikke, så... Nej, vandet det er overhovedet ikke flot, eller hvad du prøver at sige. Er du ikke mest positiv? Hvad så? Graver ikke. Det er nemt at overse det, man allerede har. Hvad? Det er nemt at overse det, man allerede har. Hvad fanden snakker du om? Prøv at se hende der for eksempel. Hvordan ser hun ud til det? Hun ser håbløs ud. Så er jeg sikkert fast i det samme lort, der arbejde hver dag. Hun overvejer sikkert at sige sit job op. Altså, jeg tror egentlig bare, hun godt kan lide at gå ned ved vandet. Nede i naturen. Måske har hun bare haft en lang arbejdsdag. Og ham der. Se ham. Derovre ved bredden. Det ligner måske, han er lidt alene. Ensom. Men måske nyder han bare at kaste med sten. Du bliver nødt til at se på det. Tro på, at der er mere positivt i det negative. Du må ikke tage det for givet, som man har. Jeg ved godt, det er svært. Men du er ligesom dem. Du skal bare få øje på det. Så kan vise du af. I have these moments full of joy until I stop waiting up just to enjoy the moment. Hej far. These moments when I see